Hej, Alexander her. Håber I har en fantastisk dag. Det har jeg i hvert fald. Kender du det der med at have smerter i maven? Måske uro? Det kan også være, at du går for mange gange på toilettet. Så har jeg et rigtig effektivt redskab til dig i dag. Du kender godt nok mynte for Moretus, tandpasta, tyggegummi, men det har også et rigtig gavnlig effekt på selve tarmsystemet og mavesækken. Det drejer sig om, at du tager 3-4 blade her, døber dem i noget vand selvfølgelig, og derefter så tygger du dem, mærker smagen kommer ud i smagsløgene, og derefter så tager du et glas vand, skål, og så kan du mærke den gavnlige effekt efter 30 minutter. Det er noget, jeg har brugt til min mave, når den har været i ubalance, og jeg glæder mig til at høre, om det har en effekt på dig. Hej hej, det var alt herfra.